velkommen til endnu en vlog. I dag der er det fredag, og klokken er lidt i 8, og jeg har fri! Jeg har fundet ud af, at jeg havde 6 fridage, jeg skulle bruge inden 1. maj. Så jeg valgte at tage i dag, og så på næste torsdag, og masse onsdag. Jeg ved ikke helt, hvorfor onsdag, men det der følger lige for. Og i dag, der skal jeg faktisk være sammen med en, som jeg ikke har set i 100 år en sommer. Og nej, det er ikke Cecilie faktisk. Og jeg ved, at vi skal til Frederiksværk, tror jeg det var. Fordi der er der noget lagerudsalg i Matas. Så vidt jeg forstod. Jo, det tror jeg faktisk, jeg skal have Matas-kort med, for at se, om jeg kan bruge dem. Det var sådan, det var. Og så har jeg fået lov til at vaske tøj, så det er mega dejligt. Og det er det, der lige nu sker. Jeg har gået lidt tænkt over, hvad jeg skal gøre med hensyn til YouTube. Fordi at jeg er voldsomt træt for tiden, og jeg føler hele tiden, at jeg skal sådan undskylde på Instagram og Snapchat, fordi jeg ikke er så aktiv. Så jeg overvejer lidt at lave en video på min anden YouTube-kanal, hvor jeg snakker lidt omkring, hvad jeg gør med hensyn til YouTube. Fordi jeg vælger sådan lidt ikke at stoppe på YouTube, men holde en lidt mere længere pause på min anden YouTube-kanal. Jeg har nogle videoer, som jeg rigtig gerne vil have få filmet og redigeret. Jeg ved bare ikke lige, hvornår jeg kan overskue det. Og jeg mangler også lidt lysten. Så den video, den får jeg filmet snart, tror jeg. Håber jeg lidt, jeg gør i næste uge engang. Og så vil jeg selvfølgelig snakke omkring det på min Instagram og ned i beskrivelsesboksen, der vil de sociale medier stå, det vil sige YouTube og min Snapchat og Instagram profil dernede. Fordi ja, det jeg føler lidt, jeg har skyldet jer lidt en undskyldning for, hvorfor der er så stille. Og jeg tænker også, at jeg prøver at være lidt mere aktiv på den her profil. Det er meget svært, når vi ikke rigtig oplever det helt store, da jeg er så træt for tiden. Jeg ved ikke, om det er årstiden eller hvad, men det er lidt irriterende, at jeg er så træt, og rigtig gerne vil filme en hel masse videoer. Men det må jeg så sætte på standby. Ja. Lige nu, der prøver jeg at vågne en gang. Jeg har lige taget en lille skål havgrøn, fordi jeg skal have noget at spise. Og min times tid, sådan cirka, der bliver jeg hentet. Og der skal vi måske forbi McDonald's og have noget at spise. Jeg ved det ikke helt, så derfor er det meget godt med lidt at spise inden. For filmet, men sådan er det en gang imellem. Vi har ikke lavet helt stort, endnu bare hygge os, og jeg har fået vasket tøj, og nu er jeg kørt hjem. Nice! Ja, nu er Oliver og jeg på McDonald's! Ja, jeg fik ikke spist frokost, og fik lige lyst til noget McDonald's. Det var meget lækkert. Kom min hånd ind i forhånden.
jeg håber, I kunne lide den her lidt korte, måske ikke så spændende vlog. Som sagt, så har jeg ikke den vildeste overskud til det hele store. Så mange af de vlog, jeg vil lave i fremtiden, det bliver sådan noget, alle den her vlog, stille og rolig vlog, hvor der ikke sker det helt store, fordi mig og energi for tiden, det går ikke. Men jeg er på smule seng nu, klokken er cirka 9:30, og det var en dejlig fridag, hvor jeg bare har slappet af og hygget mig, og det var det vigtigste. Og jeg tænker, at vi ses meget, meget snart igen. Det håber jeg da i hvert fald. Hej hej!